været et ildebefindende. Ja, jeg ved sgu ikke, hvad man kan kalde det. Men noget af den stil i hvert fald. Ja. Hvad betyder det? Altså svimmelhed eller noget? Ja, der var mange forskellige ting. Men generelt så var det ikke så godt med balancen og med øjnene. Så. Hvad er status i forhold til Vestjylland? Jamen, jeg håber jo, at jeg kan træne i morgen. Ikke? Det kræver det selvfølgelig også, fordi jeg skal til i gang nu, efter jeg ikke har trænet ordentligt i to og ikke har spillet mere end en kvart kamp. Så er jeg nødt til at komme i gang, også foran sin kamp. Så jeg håber, jeg kan komme i omdrejninger i morgen, og så få en god træning lørdag også, og så er det op til træneren og se, om det er fint nok for søndag. Så du har en fornemmelse af, at du nok spiller? Yeah. Jeg tager en dag i gang, lad mig sige sådan, og sådan har jeg sagt de sidste to uger. Det er desværre gået lidt langsomt, men lige nu er jeg sådan lidt mere positiv over det, end jeg var bare for et par dage siden. Ja. Det var torsdag i dag, det var i mandags, at Morten han bekendtgjorde, at han nu skulle han til at videre efter 1.-7. næste år. Du får det at vide, kan vi forstå, kort inden Morten går ind på pressemøde. Hvad er din umiddelbare reaktion på Morten, siger det, som han gør? Altså, det er jo ærgerligt, at Danmark mister sin træner. Jeg mener stadig, han er den mest kompetente til det job. Han er stadig fuldt engageret, hver gang vi samles. Men samtidig er det også forståeligt. Han har også været mange år på jobbet og mange år på den her post, ikke? Og det er gået op og ned, men for hans udkommende mest op, så han har virkelig opnået nogle resultater, der vil noget for et dansk landshold. Timingen, altså, det forstår jeg også godt. Når du siger forståeligt, ja. Ligger der mere i det end 16 år på samme job af lang tid? Altså, det er jo klart, alt det er de ting, der har været igennem, og de ting, der er blevet gjort, det er da også... det er da også noget, at man... Jeg ved ikke, hvordan man skal formulere det, men man den respekt, mangel på respekt, der måske har været... så forstår jeg ham godt. Tænker du på nogle specielle ting, der har været voldsomt grove mod ham? Nej, jeg synes bare, han er en mand som Morten Olsen, som virkelig har gået igennem ild og vand på det her hold og for det her land. Burde man virkelig behandle ordentligt og være glad for at have ham som træner for den danske land. Hvem hentyder du til, når du siger mangler respekt? Sådan. Jeg hentyder ikke til nogen. Ikke nogen. Bare generelt. Okay, så kan jeg lige skal være publikum som DBU's... Det kan være alle. Altså generelt for, så synes jeg, at en mand som ham skal behandles med respekt. Både spillere, klubber, publikum, alt. Ja. Den konkrete episode med ikke at blive inviteret til Dansk Fodbold Award, det er jo bare sådan en lille brik, noget meget visuelt. Der er heller ikke godt nok ind i det til at vide, hvordan og hvorledes det hænger sammen. Det har jeg ikke vidst. Altså, det er selvfølgelig ikke godt nok, og det tror også de folk, som står bag, har været ude og sige. Så det er jo selvfølgelig en episode, ikke? Men hvis man skal tolke det, du siger, så er det lidt, at det er en mand, der har spillet 19 år på landsholdet, været træner i 15, snart 16 år. Han får ikke den afsked med det her, som hans meritter har. Det håber vi selvfølgelig også, spillere kan give ham. Vi håber selvfølgelig, vi kan give ham den bedste afslutning som muligt. Ja. Og det er ikke i tvivl op, alle spillerne de har vist støtte op om. Mm. For det fortjener han, de har vist støtte op om. Mm. For det fortjener han. Det er din klare overbevisning, at Morten er spillernes mand, at han er altid været der for jer? Han er ja, altså, det har også altid været 100% opbakning til ham, så det kan jeg ikke se har ændret sig nu. Nej. Overhovedet. Men du vil ikke pege fingre af nogen og sige, det er den eller den? Nej, ikke kun til at pege fingre af nogen. Overhovedet ikke. Det ved man, altså, det ved alle i det her game. Altså, det er som det er. Man må tage de test, der kommer, og så handler det om at stå op bagefter. Og det ved vi alle sammen godt. Jeg ved jo selvfølgelig ikke 100%, hvad der ligger bag den beslutning. Men derfor kan jeg jo godt sige, at jeg forstår det. Kan du, og jeg respekterer det. Kan du referere noget som helst af det, han sagde til dig, andet end bare, at jeg stopper? Nej, det er en privat samtale, så ja. det,
det vil jeg aldrig nogensinde komme til. Det kunne godt være, han gav dig en eller anden formulering. Nej. Har du fornemmelse af, at han har savnet respekt? Nej, det har jeg egentlig ikke nogen fornemmelse af overhovedet. Altså, jeg kan jo kun læse og se, hvad jeg har set. Jeg ved jo heller ikke, hvor meget af det, der er sandt. Og det er også derfor, det er svært at komme med nogen konklusion. Fordi at man er nødt til lige at have en balance mellem, hvad er egentlig kernen, og hvad er egentlig sandt i det her. Og det er sgu nogle gange svært at finde ud af, når man læser 20 forskellige ting. Men det er ikke sådan, det er en helt værdig måde, at det sker på, efter så mange overbrændende. Altså, det håber vi, at vi kan give ham. Altså, det er jo det, vi spiller også skal sørge for, ikke? Og det er, som jeg også sagde før, det er ikke i tvivl om, alle støtter op om, og vil gøre 100% for, at det bliver. Hvad med dig selv? Når jeg siger skylder, så skylder du Morten noget i forhold til din karriere? Altså skylder? Du skylder? Ja. Formuleret på en anden måde, hvad han betyder. Formuleret på en anden måde, hvad han betyder for din karriere. Jeg kan sige ikke. Altså, det var ham, der tog mig ind. Det var ham, der startede mig. Og det er jo et ikke et sats, vil jeg sige, men når du tager nogle spillere ind, og du starter dem fra start hver eneste gang, altså der skal være noget tro, og der skal være noget. Han skal virkelig tro på dig som spiller, og tro på din udvikling og alt det her. Det må jeg sige, det har han gjort. Og det er jeg selvfølgelig taget med. Han har været en stor del af min fodboldkarriere de sidste 10 år. Og der skylder jeg ham selvfølgelig meget, hvis man kan sige det sådan. Kan du bare sætte fingre på noget, hvor du siger, at det har jeg lært af Morten? Det kunne være noget mentalitet? Noget. Selvfølgelig hans mentalitet. Bare hans mentalitet som træner. Altså, du kan jo tydeligt se, hvordan han har været som fodboldspiller. Og den professionelle tilgang, han har til tingene, altså det findes ikke mange andre steder. Så det er selvfølgelig noget, spillerne kan tage med, og det er også noget, mange har lært af. Mm. Så er det sidste spørgsmål. Ja. Så vi bliver nødt til at spørge sig den her konflikt, selvom vi har fået ved, du har stillet. Der er ingen grund til det. Altså, der er ingen grund til at overhovedet udtale sig om den, fordi nu sidder de forhåbentlig og finder ud af tingene, så det er meget nemmere, når alt er på plads, så kan vi tage tingene. Pierre Emil har været ude og sige nogle ting i BT omkring, at han vil spille for 0 kroner, og han mener, det er noget pjat. Jeg ved ikke, hvad Pierre har sagt til BT, men Pierre er jo, han har måske ikke lige været inde i tingene, og altså, det tager jeg ikke så tungt. Altså. Pierre, han står bag holdet, det er jeg ikke i tvivl om. Han har måske bare lige en kort stund ikke lige tænkt sig om. Vil du som anfører tage en intern snak med ham og lige fortælle ham, hvordan spillereglerne er for, hvordan man udtaler sig? Nej, det vil jeg egentlig op til ham selv. Selvfølgelig vil jeg snakke med ham, men han må udtale sig lige præcis, hvad han vil. Og det skal han også. Men han skal så også udtale sig om noget, han har forstand på, og noget, han ved noget om. Og det har han ikke. Okay, tak.